I 2016, der udsender Sanne nye plader. Hun tager også på en stor rockturné. Hun begynder her hos os med det nummer, der hedder Hjem, og det gør hun sammen med sin søn, Victor Ray, Morten Woods, Annika Askman og Livestrings. Værsgo. Der er intet, der sker uden en grund. Var der nogen, der fortalte, dengang jeg var ung. Jeg har prøvet alt. Og selv hver gang jeg faldt, rejste jeg mig op igen. Jeg kan vise jer på min krop og på mit sind. Jeg har prøvet alt. Jeg har prøvet alt. Som et vers, der fandt sin sang, står jeg her, og selvom vejen den var lang, så er jeg kommet. Så er jeg kommet. Der er intet, der lokker mig tilbage ud af dette øjeblik, denne time, denne dag, for jeg er landet her. Og jeg er præcis, hvor jeg skal være, er ved at finde frem til det menneske, jeg er. Jeg er ikke bange for at fejle mere, for lever man af det, jo hvad der sker. Som et vers, der fandt sin sang, står jeg her, og selvom vejen den var lang, så er jeg kommet hjem. Som et vers, der fandt sin sang, står jeg her, og selvom vejen den var lang, så er jeg kommet hjem. Så er jeg kommet hjem. Nu er jeg kommet hjem. Tusind tak.